Yeah. Er det farligt? Nå, hvor er de små. Hej. Og dejligt bløde. Hvor er det sjovt. Det er baby. Det er godt, guys. Det er gedekæde. Oh, Mia. Yeah. Hvad er det for nogen? Who are they? New friends? Yeah.
Ja. Oh, Mia. Oh, stop.
So soft. So sweet. Tror de er for små til at spise dem? Ja. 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 Ja.
Det var det, jeg lige vil spørge om. Hvis det var din morgenmad, så skal du ikke det fremover. Nej, okay, det har jeg heller ikke. Jeg tænkte, jeg vil lige høre. Fordi, jamen, det er godt nok. Jeg var sådan, i går, der så sådan, nej, nogen har sagt noget, som jeg sagde, var sådan et lille håndfuld lucerne til dem to. De to. Og så lå jeg dem ikke spise det. Jeg var sådan jeg ved, de er tyk. Men jeg ved ikke, om når de er ved at vokse, eller om de så stadig skal have foder, eller, men det er for bare hø. Opfører sig høstende, og de ser fint af hinanden så helt. Ja, det gør de. Fyren er mere, end de to gør, det er mor og datter, altså. Det er jo svært at forklare små børn, hvorfor de har øreringe på. Ja. De her, de kan også have nogen, altså. Det er lovpligtigt. Ja.
Hvad var det? Oh.
Jo,